Hotel La Margarita i Scala er i familiens eje. Et særdeles hyggeligt hotel, holdt i klassisk lokal stil. Hotellet er meget populært og ledes til dagligt af Kims moster, Anna Maria. Og hun huserer også i køkkenet sammen med Franca. Men hvad er dejlig vin uden noget dejlig mad og få det hele til at glide ned med? Så skal vi ikke lige få Anna Maria og Franca til at vise os, hvordan man laver en rigtig god hjemmelavet pasta i hånden. Så kunne I ikke tænke os at vise os det lige på bunden af, og mig kan også fortælle os om det? Ja, så laver vi 1 kilo farina, 1 kilo mel på dansk, og så 8 æg, og så olie, og ikke nogen vand, kun 8 æg. Så laver vi charlatielli, og det er nogle husopasta, hvor man spiser med tomater og auberginer, mozzarella, basilico. Eller i samme pasta kan man lave med muslinger, persille og tomater. Samme pasta. Så man skal koge. Og så nu pasta er færdig. Lidt basilico og så ost. Man kan ikke undgå at blive imponeret af de to damers flotte danske sprog. Min mor Giuseppina, hun har været på San Cataldo i 60 år. Og vi er 6 søstre, og vi har levet på San Cataldo i mange år. I næsten alle vores liv. Så det er derfor, vi har San Cataldo inde i vores hjerte. San Cataldo, som Anna Maria omtalte,